velkommen og rigtig, rigtig glædelig 2. december, og i dag der skal jeg lave min ønskeliste 2014. Og det er en video, der har været efterspurgt, det kan jeg godt sige jer. Den er bare sådan, det kan du ikke lære, hvad du ønsker i julegave. Jeg har brug for nogle ønsker, jeg kan ønske mig-agtigt. Så jeg har min ønskeliste på den her for mig. I går var det 1. december, og jeg havde en skøn 1. december. Men der var mange af jer, som synes, det var sådan ret kedeligt, det var lavet, så jeg håber, den er sådan lidt mere sjov og mere inspirerende. Jeg sad bare og snakkede med mig selv der, egentlig. Jeg vil komme i gang med det her. Den første ting, jeg ønsker mig, det er The Pointless Book af Elfie Days, og den kan man så købe på saxo.com. Man kan så også købe den i London, hvor jeg regner med at købe den, når jeg skal derover. For der er ikke ret mange af mine familiemedlemmer, som er så vilde med det der med at købe julegaver over nettet, så ja. Og den næste er også en bog, og det er Girl Online, og det er af Zoe Sack, og det er hendes første novella, hende Zoella herindfra. Så novella, det er hendes første novelle, som hun har lavet, Zoella. Det næste, jeg ønsker mig, det er en juicepresser. Og det er fordi, jeg elsker juice, men jeg synes simpelthen, det er så dyrt at gå på juicebar. Og så tænker jeg, måske kan man lave det selv herhjemme, og det kan man jo godt. Så derfor så ønsker jeg mig en juicepresser, og den kan man så købe i inspiration. Og den, jeg ønsker mig, er fra OBH Nordica, og den hedder Prestige Saftpresser. Det næste, jeg ønsker mig, det er et nyt skrivebord, og det, jeg har, det er ikke engang et år gammelt. Det er næsten et halvt år gammelt, tror jeg. Jeg tror, det er et halvt år gammelt, og det er meget hurtigt at skifte et nyt skrivebord ud, eller et skrivebord ud, det ved jeg godt. Men jeg kan ikke lide mit skrivebord, så uden tvivl, jeg skal have et nyt. Så jeg ønsker mig faktisk tre forskellige. Og jeg har så også skrevet, at det er kun ét skrivebord. Det ene eller det andet eller det tredje. Fordi jeg skal ikke have tre skrivebord. Det er jo sådan lidt dumt. Ja, men det første skrivebord, jeg ønsker mig, det er et skrivebord, der hedder Gældsted. Og det er fra Jysk. Det næste skrivebord, jeg ønsker mig, det er et skrivebord, der hedder Kettinge. Kettinge? Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Og det er begge to sorte skrivebord. Jeg ved ikke om det er skidesmart, fordi sorte skrivebord, det er sådan, det skal man meget mere sådan holde rent i forhold til hvide. Sådan lidt, nej, det har jeg bare ikke rigtig sådan tålmodighed til, hvis man kan sige det på den måde. Næste ting, jeg ønsker mig, det er sådan meget boligrelateret faktisk, det her. Det er en trælsenge. Det næste, jeg ønsker mig, det er Garde. Det er et sengesæt, altså sådan en dyne pudebetræk, der hedder Garda, og det er også fra Jysk. Det er sådan gråt og mørkegråt. Ja, lysegråt og mørkegråt. Og så ønsker jeg mig også et, der hedder Angelica sengesæt. Og det er sådan et ternet hvidt et. Sådan hvidt et. Og så ønsker jeg mig en Chino skrivebordskamle. Den kommer ud fra Bilka, og den hedder bare Chino skrivebordskamle. Ja, nu går vi videre til noget, der er lidt mere interessant for jer, fordi det er nok så let. Fordi jeg begynder snart sådan noget interessant. ja, men det er fordi, det er bare ting, jeg mangler. Og ting, jeg bare gerne vil have. Og så har jeg så skrevet på min ønskeliste. Men jeg har det også med sådan, jeg har det ikke med at skrive ting på, som jeg ved, det er for dyrt. Det får du aldrig nogensinde. Jeg skriver kun det på, jeg ved, jeg måske kunne få en mulighed for at få. Og nu er jeg så smart, at jeg har fødselsdag lige efter jul næsten. Så der er sådan en måned til, hvor jeg sådan lige kan nå at tænke, jamen ej, det her det fik jeg ikke til jul, skal jeg ønske mig det til en fødselsdag og sådan noget. Det er mega smart i hvert fald. Thumbs up for at være født i januar, hvis du også er født i januar, så like i videoen. Ting, jeg ønsker mig, det er et GHD Classic Gold Styler, og den kan man så købe hos en frisør og hos billigvoks.dk, og jeg har faktisk sat min ønskeliste op, så jeg har lavet sådan en tabel, I ved nok, sådan tre rækker. Den ene, der står ting, størrelse, butik. Jeg har faktisk lavet fire rækker, sorry. Den ene, det er sådan ting, størrelse, butik og billede. Og så har jeg sat billede af alle de ting, jeg ønsker mig, fordi det er sådan mange af mine familiemedlemmer, de vil meget gerne have sådan, de kan visualisere det, de gerne vil. Det, jeg gerne vil have. Ja, giver nogen mening, det ved jeg ikke. Jeg ved, at det er om ting, giver nogen mening. Det er sådan ret sjovt. Nå, ja. Men det ønsker jeg mig rigtig meget, og det ønsker jeg mig rigtig længe, så jeg håber lidt, jeg får lige den her i julegave i år, men jeg ved det jo selvfølgelig ikke. Det er ret dyrt, eller det er, skal man tænke på. Næste ting, jeg ønsker mig, det er Max Paintport i Bare Study, og det er fordi, jeg egentlig bare mangler det, den champagnefarvede base og en skygge. Jeg har et look på i dag. Jeg overvejer lidt, om jeg skal lave tutorial på det, sådan, så min julemakeup, jeg har valgt, at skal lave. Jeg tror, det bliver to tutorials på to forskellige julemakeup. Jeg overvejer den her, fordi så kan det være den naturlige, fordi
mange juleaften, der skal ting bare ikke være alt for overdressed og sådan noget. Altså jeg er personligt meget mere til det der naturlige look. Jeg kan næsten ikke se, at jeg har noget på, okay? Det tror jeg slet ikke, jeg kan. Men jeg har sådan lyse øjne, og så bare noget mascara på. Men det overvejer jeg at putte sådan i et look-agtigt. Selvfølgelig lidt mere gennemført med hår, makeup, negle, whatever, der er omkring. Og vi får resten spurgt om i går, om ikke jeg kunne lægge mine gør det klar med mig ud før tid, fordi så man kunne få noget inspiration. Og det er det, jeg tænker med, at... hvad er det nu? Det er det, jeg tænker, at I skal... Altså, den der gør det klar med mig, den skal så vidt muligt filmes, når jeg gør mig klar. Det giver ingen mening, men det er sådan, det min plan er. Og så kan jeg alligevel op kl. 7.24 den 24. december. Det giver ingen mening, ved det godt. Men der er nogen, der spurgte, om jeg kunne komme ud før tid, og det er det, jeg tænker lidt, at de her to make-up looks med hår, det er sådan min inspiration til det, og så måske også et outfit. Hår, make-up og outfit i den i mine to make-up tutorials. Jeg håber lidt, at det kan lade sig gøre, fordi det er sådan lidt min inspiration til juleaften. Okay. Så laver jeg en til den, der er lidt mere sådan festglad, og så laver jeg en til den, der er mere, lidt mere naturlig-agtig. Næste ting er bare sådan noget, jeg sådan mangler-agtig. Og det er ganske almindelige jeans. Og det er lige meget, hvilket mærke det fra, for jeg er nemlig ikke noget sådan mærkedyr. Jeg skal ikke have Dr. Denim, jeg skal ikke have 5 Units, jeg skal ikke have Second Day, jeg skal ikke rigtig... Altså, jeg går rundt i pieces jeans til dagligt, og det er helt fantastisk. Altså, ja. Så det er folk, der vælger at give mig det julegave, som selv skal bestemme, hvor de skal være fra-agtig. Næste ting, jeg ønsker mig, det er en ring, der hedder... Den er fra et mærke, der hedder Søl, og den ønsker også til min konfirmation. Og den kan købes ind på glowsmykker.dk. Og ja, jeg ved ikke, I kan se et billede af den. Jeg synes, den er rigtig, rigtig flot og meget sådan stilren. Den minder lidt om den her Annette Wille ring her, hvor I kan sikkert ikke se den. Nej, jeg kan fornemme, at der er noget sølv der. Det ved jeg godt. Så ønsker jeg mig en Bleacher Fuglesang ring i sølv, og det er igen sådan en ring, der sådan er meget sådan stilren. Man kan bruge dem lang tid fremover, fordi det er sådan nogle ringe, der er meget tidsløse. Okay. Det er sådan en sølv en, og så er der sådan et hjerte på midten, der lukker det hele sammen, og det er bare rigtig sød. Det kunne da også være fedt at få den i gave af en kæreste, hvis man havde en kæreste, men når man nu er hashtag single forever, så får man nok ikke nogen gave fra en kæreste. Ja, men det går nok. Men det er en lille idé til jer derude, hvis I giver sådan okay dyre gaver med jeres kæreste, så kan I give jer den der ring, fordi den er sådan en rigtig symbol på kærlighed-agtig, fordi det låser jer sammen. Mening? Nej. Det giver ingen mening, men det er sådan min tankegang, den er. Altså det der hjerte, det lukker sig sammen. Det låser folk sammen på midten. Ja, ved ikke. Min tankegang er mærkelig. Næste ting, jeg ønsker mig, er et skrivebord mere. Og det er et, der hedder Mika. Og det er fra IKEA, og det er bare sådan basic hvidt skrivebord. I kan se det på billedet. Og så ønsker jeg mig en linse. Og det kommer I nok, hvis jeg får den, så kommer I til at mærke det på videokvaliteten. 100 gange 30%, oh my god. Jeg skal først lige lære at bruge linsen selvfølgelig. Men det er den linse, der hedder 50mm 1,8 linse. Og det er sådan en meget mini linse, og det er det dyreste. Ikke det dyreste. Det er den billigste linse, du kan få til dit spejlrefleks fra Canon. Den sidste ting, jeg ønsker mig, det er en bog. Og den skal jeg altså kun have, hvis der jeg får juicepresseren. For så er der virkelig ikke nogen grund til at have den. Ja. Næste ting, og det er så det her ønske, det hedder den store bog om juicer og smoothies. Og der er altså 365 frugt- og grøntsagsjuicer, der stoler af sundhed. Og den er lavet af Natalie Savona. Den kan man igen købe hos Saxo, og den er købe hos Saxo.com, ja. Og dem som, vi var lidt kvikke, så sagde jeg, at der var 365 juicer og smoothies. Hvilket vil sige, at der er en smoothie juice til hver dag på et år. Det er jo ret nice. Yes. Men ja, det var egentlig alle mine ønsker. Jeg håber, I fik en lille smule inspiration af det her. Og så tænker jeg bare, at vi ses igen til 3. december, hvor jeg kan afsløre, at det ikke er sådan en video, hvor jeg bare sådan sidder og rambler. Ja, det gør jeg sikkert også. Ja, det gør jeg højst sandsynligt. Den er nemlig forfilmet, og det ved jeg præcis, at det er den her video. Det er ikke den her video, du kommer ud. Men det er en anden video, og det er et tak, kan jeg sige så meget. Ja.
tror, det var alt for i dag, og så vil jeg ønske jer en fortsat rigtig glædelig 2. december, og I må have en skøn dag, og så må I have det rigtig godt. Hej hej!